Godnathistorier for børn. Løven og musen. Godnathistorier for børn. Der gik en løve i suge. Han var ensom. Han har ikke en kæreste. En dag løb en mus forbi. Men der var et problem. Løver er jo ikke glade for mus. Løven var ved at spise musen. Så lød en stemme. Stop det der! Hvad tror du laver? Det var hans far, der sagde det til ham. Det er dog ikke ok det der. Nu opfører du dig ordentligt. Du ved, at jeg skal rejse i morgen, sagde faren til løven. Løven sagde, nej, nu bliver jeg ked af det. Faren siger, at det skal han, så løven må altså opføre sig ordentligt. Du må være sød mod musene. Okay, far, det lover jeg dig. Far, jeg kommer til at savne dig. Jeg savner dig allerede. Hvor lang tid skal du være væk? Faren siger, du kommer altid til at se mig igen. Hvor skal du rejse hen, far, spørger løven. Jeg skal rejse til Afrika. Der er der en sygdom. Hvad er det for en sygdom? Så kan du jo dø, far. Ja, men jeg lover dig, at jeg kommer hjem, svarede faren. Men det kan du da ikke være sikker på, sagde løven. Jeg lover dig det højt og helligt, min dreng. Er du sikker på det? Men hvis du ikke kommer og besøger mig, så bliver jeg virkelig ked af det, snøftede løven. Så lover jeg det. Jeg er din far, og jeg hedder Alex, du er min søn og hedder Felix, og den mus, der løb forbi, var et dyr, jeg har fået af en ven, sagde faren. Den hedder Nikita. Det er verdens smukkeste mus. Hun har make-up på og mascara. Hun har også et guldhalsbånd, hvor der står Nikita. Du må virkelig passe godt på hende, sagde faren. Her er hendes liste. Nogle ting kan hun selv gøre, resten skal du hjælpe hende med. Du skal gøre, hvad hun siger. Hver gang hun har fået en plet på pelsen, skal hun i bad, sagde faren. Hun skal være oppe til klokken 10. Hver time skal hun skifte tøj, og så skal du vaske hendes tøj. Faren fortsatte. I skal shoppe hver 4. dag, og I skal bruge mindst 6.000 kroner løvepenge. Felix spørger, jamen hvor skal jeg få alle de løvepenge fra? Jamen hun er rig for pokker. Kan du ikke bruge hovedet, siger faren irriteret. Alex bliver ked af det og siger, det hele handler da også kun om den mus. Det er som om du kun elsker den mus. Hvad nu hvis jeg ikke var klar til at have et kæledyr? Jamen det var da ikke sådan du skulle have det, min søn. Jeg ville ikke have at du skulle se den søde mus sådan. Du skulle se den som din ven, siger faren kedadet. Felix svarer, nå, undskyld far. Det er ok, men når jeg skulle rejse, havde jeg tænkt, at I skulle blive bedste venner. Min søn, det må du undskylde. Nu går jeg i seng, far. Okay, min søn. Jeg elsker dig, min eneste søn. Godnat. Jeg elsker også dig, far. Godnat. 7:00 næste morgen er det dagen, hvor faren skal rejse. Godmorgen, far. Godmorgen, søn. Musen sidder og kigger på dem. Faren siger, I skal nok blive gode venner. Nej og nej, siger Nikita. Faren siger, nu må I tale sammen. Jeg skal pakke min kuffert. Nikita siger stolt, jeg har folk til at pakke min kuffert. Skal de hjælpe dig? Nej, jeg vil gerne selv pakke min kuffert, svarede Alex. Nikita siger, jeg vil sige 2 ting. Den første er, at jeg skal have en sløjfe i håret. Og den anden er, hvad er der galt, Alex? Der er ikke noget galt. Der går 2 timer, så kommer Alex ind igen. Nu rejser jeg til Afrika. Farvel, far. Jeg kommer til at savne dig, snøfter Felix. Jeg kommer også til at savne dig, min søn. Faren rejser afsted. Skal vi ikke være venner? Spørger Nikita. Ja, det kan vi godt, svarer Felix. Næste morgen bliver Nikita og Felix vækket af en lille stemme. Hej, jeg hedder Søs. Hvad hedder du? Nikita, svarede musen. Og hvad hedder du? Jeg gætter på, at du hedder Løve. Nej, jeg hedder Felix. Felix beder Søs om at gå, da hun siger til ham, at hun altså også bor her nu. Skal vi være venner? Spørger Søs. Og så var de alle venner til deres dages ende.